Jeg kan godt lide, de startede derovre, når det var derovre. Ja. Så nu frem fingre. Nu har du stået med den hånd over i luften i cirka 10 minutter. Jeg fandme op, at jeg har ondt i den ikke. Okay. Så kommer du nemlig, fordi så kommer du om sådan her. Og det var blandt folk egentlig af lige pludselig. Det ved jeg ikke. Vi har nu 10 minutter. Og så kommer der det. Ja, det med sådan. Spark. Okay, drenge, nu har vi 10 minutter selvforsvar herovre. Eller, jeg kalder det angreb. 10 minutter sværte i min fod, mand. Jeg kan godt lide, det gør mere ondt på dig, end det gjorde på Christian. Sådan her. Skal jeg sparke med højre? Jeg tror ikke, det rammer på den rigtige måde. Det tror jeg heller ikke. Jeg tror ikke, det er meningen, det skal gå mere ondt på. Jeg skal da bare med, der sidder noget derovre. Det er bare. Det var det, han sagde. Det skulle jeg vælge. Han sagde, det er kunstudstilling i det. Du sparker mig venstre, så kommer du... Har du sindssygt kunst? Nej, jeg går mere efter at sparke folk i kuglerne. Det er sgu nemmere bare at løbe. Ja. Og så bruger du hele kroppen. Sådan her. Og så det her venstre. Så hvis du drejer hele røven rundt sådan der. Men næsten 11 Det er minutter. meget sving i den sådan. Jeg synes, du har skiftet hånd. Jamen det er fordi, jeg får den ene hånd, du ved. Støtteben. Okay. Du kommer til at zoome også ind på ansigtet af mig. Ja. Så lige ud sådan her. Jeg kan godt lide, når det bliver helt stille, så kan man høre folk, der snakker. Prøv sådan her. Ja. Det er helt om sådan her. Men jeg har en sten. Helt om her. Hold nu kæft. Hvis du kan det ikke op. Eller en sten. Nej. Skylder penge. Jeg har den. Den er 2 kroner. Jeg tror faktisk, jeg har en 1 krone i den. Hvorfor tager du 5 kroner og 2 kroner? Det kan ikke. Det gør sådan samme der egentlig. Var det var ikke en 1 krone. Var det en 1 krone? Det var en 1 krone. Jeg tænker, Ja, men du skylder mig. tror det er røvrand. Ja. Jeg sagde, at du kan bare tage ølene derude. Det har vi på filmen, da jeg siger det. Ja, du skylder mig øl. Nej, at du bare kan tage ølene udenfor. Okay. Der var 8 øl, ikke? Ja. Og så er der en masse øl i køleren. Jeg håber ligesom, at en af dem der vælter igen. Jamen, det gør jeg jo. Det kunne være sjovt. Hvornår er det dig, der skal blive sparket? Jeg er optageren, jeg bliver ikke sparket. Ja. Fuck, hvor er du kedelig. Jeg er lige sådan lidt... Hvis jeg bliver sparket hårdt i maven, så tror jeg, jeg står brækker mig. Altså det... Smager ikke, eller Hvor meget har du drukket indtil videre, hva'? For mig? Ja, du skal køre scooter. Ja. Jeg har regnet med andet. Præcis. Jeg har kun været her i et par 4 timer. Selvfølgelig skal jeg gå på scooter. Jo, Lander. Jeg tror, der er meget politi i byen lige nu. Nej. Nej, jeg tror jeg ikke. I ferie. Tror jeg, der er. Nej, fordi det er kun de unge, der er. Det er ikke biler. Der er ikke biler ude nu. Det er jo ikke de sådan unge, der har ferie nu. Dem normalt har jo arbejde. Så jeg tror ikke, der er politi ude i byen der. Jeg tror stadigvæk, der er et par biler ude. Der er ingen diskoteker, der er åben. Det var i går, Daisy sådan noget åben. Så der er ikke ude i dag, tror jeg. Nej, det er sgu da mandag i dag. Ja, præcis. Ej, så er jeg sgu nok. Alle har været på arbejde. Altså alle dem, der er over 18 for eksempel. De har jo arbejde. Nå, men så skal det nok gå godt, når jeg kører hjem. Så der er ingen problem. Det er også så for at Kasper bare bøde. Hold da kæft, jeg skal ind i en bøde. Jeg har ikke råd til at betale din bøde. Okay. Det var jo. Så betaler Mike det. Og så du når det ikke er. Jeg nok mærke, at jeg kan komme til at ringe til ham før. Så er han ret så pissed. Ring du til Mike? Ja. For min tid? Nej, for min. Nå. Jo, men så er det dig, der går derovre. Kasper. Hvor lang tid kan de blive ved med at slås? Det ved jeg ikke. Er der drenge endnu i slås i et kvarter? Hvor lang tid bliver ved? Ja, for jeg var også med i starten, ikke? Okay. Cool. Så det er med, jeg skal nærmest sparke et ribben ud. Kan du ikke lige optage lidt jævnt der? Du skal bare sigte, som de er inde i billedet begge to. Og nu sagde du at træt. Det er for fucking. Du skal ikke. Gå væk. Næste gang, ikke? Det var sidste dag, var det? Det synes jeg bare en klar følelse. Jeg kan ikke koncentrere mig, når du boller med ben, Kasper. Du har venstre tæer. Næsten. Et slag, og så har du højre
Fra lige omkring Violvej. Det bliver man nødt til at klippe ud det der. Skal jeg bare siden? Det er måske omkring siden, ikke? Tæt ved Føtex. Tæt ved Føtex. I bare her. Jeg ved ikke lige, hvad nummer det er, så det er tæt ved Føtex. Jeg bor rimelig tæt på Føtex også. Ja, jeg bor i Torsted også. Han er på til. Altså jeg bor så lige mellem Torsted. Jeg bor lige ved siden af Føtex. Der er til at beskytte med. Og så fordi... Jamen hvad? Torsted Dagnes. Torsted Banke og Dagnes, så ligger lige mellem alle tre. Så kan du... Den kan du ligge mellem alle tre. Bæringsvej. Det var en mod Bæring. Seriøst, ved du ikke? Ved du ikke, hvor Bæringsvej det ligger? Seriøst. Det tror jeg næsten ikke engang, du bor i. Jeg bor her ikke. Fordi... Hvis du sparker med en venstre, så er dit højreben, så kan den her vej. Så går højt nok op den her. Så hvor er Bæringsvej? Fordi hvad er det så på vejen? Du ved, du kører fra Føtex, og så kører du ned ad bakke. Ned imod Det er mod krydset der ved Dagnes. Ja, for at komme fra. Ikke den der bakke. Nej, Mathias, du er fuldstændig ret. Så kører man næsten den vej, og så bare til højre i stedet for. Bare kom, det er det første sovsen, det er godt nok. Hvad? Det er første sovsen, det er godt nok. Nå, men hvis du er sikker på, at du ikke mener venstre. Du er ikke sikker på, at du ikke kommer til der skal du dreje til venstre, når du kommer der. Så lige, altså nu siger lige før du kommer til højre, det er okay. Så er det til højre, det bor nede ved gymnasiet. Ja, okay. Det er bare sagt. Jeg havde ikke glemt det, du går så her. Det har bare sagt, så jeg vidste godt. Så får du rundt. Så får du tilbage igen. Jeg skal lige den der by. Ja, men det er nok kun 18 minutter. Det er nok ikke lige i morgen, men så... Jeg skal bruge hele dagen i morgen på at uploade. Jeg skal det... Det er Min, den tog jeg lov. Nej, du er til Thomas'. Skal du ikke? Nej, det er ikke den. Det vil du ikke. Altså, jeg har begge den anden på. Må jeg lære det sidste træk? Du ved godt det der med, at hvis man bare... Hvis man kommer ind til en nærkamp, så giver man selvfølgelig et knæ. eller når der er en pandevej, så er du ikke optaget igennem den. Nå! Ja, det er fra. Og så har du samme hænder omkring både sådan her. Og prøv på sådan her. Så det er mega spids. Mega spids. Mega spids. Sådan noget, ikke? Det er sådan her, ikke? Ja, du skal ikke gå ned i den til. Hvad? Er du skidt i hovedet? Ja, nej, det tror jeg ikke. Ja. Hvorfor gik Thomas? Ja, nu skidt, så går Thomas. Nø. Jeg var ikke på mig. Jeg har meget tilbage. Spidsform, så har du bare forbi her. Ja, jeg prøvede sidste gang, jeg kunne stå. Jeg prøvede i hånden, eller hvad? Jeg kunne ikke trække vejret. Nej, den er grimme pikker, jeg siger, kom ind over i det. Og nu har vi 20 minutter på lige. Skal vi sådan, eller... sådan, vi kan gøre den. Men jeg har meget sådan, jeg vil gerne gå tilbage. Så lige til at slå tilbage, så vil jeg gerne